det sted i Afrika, hvor sådan nogen lever. Da den åbner næbet som for at sige noget, vokser en sort broccolidusk frem. Det er livets hævn over døden. Dusken er lettere end luft, så den stiger til værs og forsvinder ud mod det ydre rum med storken dinglende under sig. En ukendt, aggressiv race af krigsrummænd afprøver deres hemmelige våben med kraft til at ødelægge en hel planet på storken og broccolien, der imploderer med stor succes. Under den snarligt efterfølgende invasion af jorden opstår der et akavet øjeblik, da det viser sig, at rumvæsenernes dommedagskanon ikke virker på andet end marbustorke og sort broccoli. Samtidig bliver Adonis født ved kejsersnit. Kosteskaftet. Da Adonis skulle lære at gå, satte far et kosteskaft fast langs hans rygsøjle. Så kunne han hjælpe sin dreng med at holde balancen og samtidig bevare en karakterstyrkende distance. I starten holdt far bare Adonis oprejst med skaftet, så den lille babykrop kunne få en fornemmelse af at være lodret. Langsomt lod han afprøvende Adonis få fodfæste. Så skubbede han ham forsøgsvis fremad for at demonstrere det essentielle i konceptet. Adonis' fødder skøjtede hen over gulvet i starten, men han lærte hurtigt at flytte dem med sig. Snart kunne far helt slippe skaftet, og Adonis kunne gå selv. For at barnet ikke skulle blive forskrækket over den nyvundne frihed og dertil hørende ansvar, blev far ved med at gå bag knægten og lød som om han stadig holdt fast. Inden Adonis fik forfinet sin teknik, faldt han tit, og hver gang græd han, forvirret over hvordan det kunne ske. Far ville gerne løfte sin dreng op til sig, men blev forhindret af kosteskaftet, der stødte mod loftet, når han prøvede. Vedhænget. Man bliver blind af onani, fordi man altid bagefter har lidt sæd under neglene, og når man så gnider sine øjne, springer sæden over i øjenvæsken, hvor den svømmer ind i øjeæblet. Adonis bliver liderlig af kvindelige kondiløbere, der hiver efter vejret, ligesom porno. Adonis kunne være manden med mustache, der spærmer på deres udstrakte tunger i parken. Adonis er også så veludrustet, at det kan være svært at se, hvem der er vedhænget. Adonis og Rimor. Den dag solen første gang udstråler forår, sidder Adonis i toget. Hans fingre er kolde og lugter af cigaretter. Desuden er han sulten og skal skide. Adonis ruller sit tyggegummi sammen, op mod ganen, så det bliver en lille pølse, som han lader glide ned i sin hals og presser op i munden igen med en peristaltisk sammentrækning. Igen. Overfor sidder et ældre ægtepar. Mandens hoved dingler fra nakken, mens han udstøder en lav guttural snorken. Adonis sidder uroligt på sædet. Han har en trekantet smertefornemmelse i numsen. Kvinden strikker en sweater direkte på sin krop. Hun er næsten færdig. Der mangler kun forstykket. Hun har lige lukket den sammen for neden og strikker nu op over sin mave, der er dækket af talrige kejsersnitsar. Hun strikker hurtigt op over brysterne, der er suget, tynde og indsunkne. Brystvorterne er slidt ned til en vag markering. Toget bremser hårdt. Manden bøjer forover. Et øjeblik ser det ud til at tyngdekraften vil smadre hans hoved ned i bordet. Men så glider han tilbage i sædet. Bare rolig, siger hun. Rimor passer på dig. Adonis og faren. Adonis beslutter sig for at krydse hen over marken. Det begynder at fjernsynsflimre sne. Fnuggene skifter mellem at være hvide og sorte. Hurtigt kommer der store dynger, der skygger for udsynet. Midt i det hele står en husløs veranda, hvor far sidder. Der er en dør lidt længere fremme, men da det bare er en dør på en mark, skal du ikke regne med, at der er en mark bag den. Adonis går hen og tager i håndtaget, så døren vælter. Og ganske rigtigt. Et efter et holder fnuggene op med at flimre og forbliver sorte.